En anden øvelse til armene er en armbøjeøvelse, som er lidt anderledes, end normalt ser. Normalt ser man folk lave den i vægttræningscenter og sådan noget. Men her, der laver vi den ved døren, og vi samler benene omkring døren, og vi holder fast i dørhåndtaget, og så sætter vi os ned, og så laver vi armbøjninger derfra. Det er en øvelse, som er god, ikke kun til armene, til armbøjeren, men også til mave og ryg faktisk, fordi man skal holde spændingen i de to muskelgrupper.